Der, hvor jeg har Gud ind i min hverdag, det er med hensyn til tilgivelse. Jeg skulle i gang med en tilgivelsesproces med at få genetableret kontakt med min familie. Og der lagde jeg det over til Herren og bedte om, at han måtte lede og vejlede mig igennem den proces, det nu var. Og det var en hård og sej kamp. Jeg fik skrevet nogle breve til min familie og mine søskende. Og samme aften, hvor jeg skulle til at sove, den lette søvn, der kunne jeg mærke, at jeg lå og begyndte at græde og var utryg. Og lige pludselig så var det ligesom om, der stod noget ved siden af min seng, og der faldt en lille smule ro på, og der blev lagt følelsen af en hånd på min lænd. Og så forsvandt det, og så blev jeg rigtig urolig igen og lå og halvgrad. Og så fik jeg den der fysiske kontakt med, at der var noget, der satte sig på min siden af min seng og lagde hånden på min lænd og sagde, uanset hvad, Kenneth, så skal du bare vide, jamen jeg er her. Så der, hvor Gud betyder noget for mig, det er i tilgivelsesprocessen, hvor han altid har sagt til mig, Kenneth, uanset hvad, så er jeg altid her ved din side, også i de svære perioder. Og det er noget af det, jeg har haft rigtig stor gavn af og glæde ved at vide, at selvom jeg har det svært, har jeg altid Gud lige ved min hånd.